Ross, sauce it up. Late beats, this go crazy. Ayo, Parrish, this shit high, boy. Yes! Let's fucking go! Fuck, den er 59, men lad mig leve det for 10 kills så. Ja, den er så startet nu. Ja, den er faktisk. Ja, Louise. Jeg kunne bare sådan se det i hjørnet af mit øje. Er det... Har jeg contestet... Er det gider jeg lukke ikke? Hvorfor gider du ikke eller andet sted? Ja, jeg gider ikke en contestet, fuck det. Jeg er ligeglad. Ja, Det er kommer alligevel til at dræbe. Jeg vinder aldrig en årsbrun, det kan jeg fortælle dig. Det er jeg faktisk givet til. Det er selvfølgelig en virkelig dårlig mentalitet her. Ja. Det kan jeg så godt mærke. Men ja, jeg tænker ikke så meget på match, fordi jeg ved, at jeg skal bruge en refresh på medkits. Men altså, ja, du skal selvfølgelig have sådan en cap minimum. Altså cap minimum 200 også. Ja. Cap 2 minimum. Så lige fucking dinget eller andet. Siger jeg med 4 cap halvanden, men altså... Tænker vi selvfølgelig ikke på. Nej, det var sygt. Så kan folk rotate i stedet for... Altså hvad? Folk er sgu lidt fjollede. Ja, jeg havde også det sjovt i Opens, ikke? Det sidste Altså, game. hvorfor kan du bare stå stille sådan der midt center zone og bare fucking skyde på mig, uden at blive skudt på, altså? Jamen, det er sådan, hvis en kat volder en hund, altså for det barn. Vild beskrivelse. Ja, og så min far, og han gik også til skydning, og det gjorde min onkel, og så det gjorde min søster også. Så det er sådan en skydning. Og det er derfor, du så godt aim, eller hvad? Det er så jeg pisser i, men altså stadig. Altså, jeg løber legit bare rundt ude det åbne lige nu, og har ikke nogen fæs, altså. Og så I det der med Donald Trump? Ja, du havde ikke game assist. Ja, han nåede ikke engang at skyde. Hej. Men han havde low-key en Fortnite Cybertruck stående og ventende på ham. Og så tippede han sgu, men så blev han arresteret, den der gamle. Der var den der Ferrari i Fortnite, jo. Hvorfor tog de den ud? Det er det low-key crazy, at de tog den ud, bro. Ja, det er okay. Jeg skulle da meget hellere køre en Ferrari, en Cybertruck og en Nissan. Eller en BMW. Det er low-key crazy, hvor mange sådan biler der er i Fortnite. Jeg brugte 5 minis på det her rotate. Og et big. Nice, jeg pullede ud. Jamen Lamborghini, ikke? De sagde, at de aldrig nogensinde ville sådan lave sådan reklamer på tv og sådan noget, ikke? Fordi at dem, der sidder derhjemme og ser fjernsyn, de har ikke råd til vores biler. Og så har de lavet sådan et Roblox-spil, hvor du kan sådan customize din Lamborghini og sådan noget. Okay, chill lige en game. Hvad tror du? Stop, jeg har Hej, det er fint. Så, vil jeg gerne bare rotate, men det kan jeg bare ikke, fordi der er et fucking kæmpe bakke op, altså. Og ikke sådan bakke, det er et fucking bjerg, altså. Jeg har ikke nogen fest til at komme op. Hvad fanden er det for lavet? Jeg skal på det sygeste refresh her. Jeg ramte 91 hvid, og der var ikke en, der kunne ramme et skud på ham. Hvor har jeg lyst til at jump ham der. Lad være. Stik den op i røven på ham. Jamen, jeg har brug for et eller andet, altså jeg kommer ikke op af den her bakke uden en vest. Du kan bygge. Du skal bare konvertere på det rette tidspunkt. Ja, Det er bare alt om timing. rigtig med.
Altså, kan du rotate i stedet for bare stå og kigge ved siden af mig, altså? Wait, fucking god. Fuck. Altså, okay. Det bliver instant bare kigget på. Shit, jeg fik et hjertestop. Nej, der var en, der fløj forbi med betaling, og så skød han mig for 21 med en shotgun. Ja, et liv, præcis. Jeg er død. Jeg er 5 HP lige nu. Ja, okay. Altså, kan bare sejke ud af en eller anden. Seks plus, men er så meget. Okay. Det er ikke sådan, du har for, hvis ikke du har 6 medkits og 4 flops. Ja, det var det fandme sidste season. Tror jeg, vi fucking... Det var det fandme ikke. 5 games, hvor jeg havde 6 medkits. What the Sigma? Okay. Oh my god. Jeg har 10 HP. Fordi jeg fucking... Jeg skal have en ny mus. Min lort disconnector. Nej, jeg giver mig ham der 95 V i Jakob ting. Han skal du prime. Kan jeg ikke lide. Det var en pis. I forhold til mig, bro. Jeg er 700 p'er. Det lukker også prime. Det er ikke prime. Jeg har ikke fået noget. Jeg er fucking washed. Jeg var fucking 2. Jo, da jeg havde 700p, og lavede min første øgning, så er det lukker prime. Okay, så der var også min første øvning lige nu. Det har jeg lige besluttet mig for. What the skibidi? Nice, good shit. I'm reloading. Oh, mate. No. Fokuserer zoner. Nice. Og kæm dit næste, okay? Ja. Har kun brug fast på det nok. Nice. Kom op af, nice. Fint atlet, du skal nok til at kigge. Du skal nok til at kigge mig frem på dig. Dash halfway.
Nice. Nice. Cool. Genau. Altså reload din skade, og så prøv den mini. You need to start pressuring instead, by the way. Fuck op, han siger. Pressure this gate, you can otherwise. I'll hit the other one, the other one. Nice. Go. Need to heal up. Stay chilling, bro. Do I pop first or Just med? wait. You wanna pop med like 5 seconds early, okay? Okay. Alright, a few seconds early. Ease. And then you wanna walk back for that loot. Pop now. And then just walk back for that loot. Try to find another Just mid. put in rocket. You know where you killed him, yeah? Just straight. Yeah, first there or splashes. Splashes, nice. This is fine. Try grab the mats if you can. Just careful, don't pick up everything else. Do I go down or? You need to find more meds. Look around with flops. Hey, Ross, sauce it up. Late beats, this go crazy. Ayo, Parrish, this shit high, boy. Yes! Let's fucking go.